til, dem er vi måske ikke altid enige om. Og sådan skal det også være. Jeg står ikke her og synger en sang fra de varme lande om, at det hele går fantastisk godt. Jeg står ikke og siger, at der leveres solid venstrefløjspolitik hele vejen rundt. Jeg forstår faktisk godt, at der er nogen, der mener, at prisen for regeringsmagten kan være for høj. Men jeg er ikke enig. Det er bedre med SF i regering, end at have SF uden for regering. Ikke for SF's skyld, men for Danmarks skyld. Og det er os, der trækker regeringen til venstre. På det seneste har der været diskussion om den danske model. Lad mig slå fast. Den danske model, den lever, og det skal den blive ved med. Sidste onsdag, der besluttede regeringen at gribe ind i lærerkonflikten. Det gjorde vi ikke med noget let hjerte. Det gjorde vi, fordi det strammede til for de mange, som var berørt, og der var ingen, der troede på, at man kunne blive enige mellem parterne. Det er en hjertesag for mig, at folkeskolen forbliver en grundpille i vores samfund. Det er stadig langt sværere for ufaglærtes børn end for akademikerbørn at få sig en uddannelse. Vi skal gøre op med den negative sociale arv. Og derfor så skal vi have mere undervisning, og vi skal have alsidig undervisning i folkeskolen. Det er netop det, som er kernen i vores reform. Jeg vil påtage mig min del af opgaven med at få et godt samarbejde med lærerne igen oven på den ret barske konflikt. Jeg har hørt, at Claus Hjort og Venstre, de har meget hede drømme om, at tyske lønninger i Danmark. Men de glemmer, Claus Hjort han glemmer at fortælle, at man for eksempel på slagteriet i Essen, der er omkring 70% af de ansatte, de hyrer på midlertidige kontrakter til en løn på under 40 kroner i timen. Jeg frygter, at højrefløjen er klar til udenlandske kolonnearbejdere i Danmark, som vil trykke danske lønninger ned til 40 kroner i timen. Det er jo helt uholdbart. Vi skal stå vagt om den danske løn og arbejdsvilkår. Og det kræver stærke fagforeninger og ikke gule forsikringsselskaber, eller hvad man nu skal kalde det. Og derfor er jeg også glad for at stå her i dag og se flag med den rigtige røde farve. Regeringen styrker kampen mod social dumping. Vi har styrket registreringen af udenlandske tjenesteydere. Vi har øget brugen af arbejdsklausuler i udbud. Vi har styrket indsatsen mod ulovlig cabotagekørsel. Og når det offentlige afgiver ordre, så skal de inkludere sociale klausuler, for eksempel om praktikpladser i deres udbud, eller også så skal de forklare, hvorfor de ikke gør det. For vi har stadig et stort og uløst problem med praktikpladser. Det rammer rigtig mange unge, og regeringen har gennemført en række tiltag. For eksempel har vi skabt praktikpladscentre i alle egne af landet. Vores mål det er klart. Alle, der starter på en erhvervsuddannelse, skal have en praktikplads. De skal have en garanti for en hel uddannelse.